Hej YouTube. Hej YouTube. Ja. Det er en informationsvideo, som vi lige laver for at starte vores nye account op, som kommer til at indeholde Let's Plays. Vi laver et link i beskrivelsen til vores gamle, eller vi bruger den stadig, kanal, hvor vi lægger vores musik ud og andet stof, som vi ikke gider have på. Som tutorials og alt muligt. Ja. Ja, også det. Nå. Men jeg har tænkt mig, at vi skulle snakke om, hvad for nogle spil vi begge to er i gang med, og hvad vi regner med at spille. Ja. Og du kan så starte med at fortælle de spil, som du regner med at spille. Og så skal jeg lige ind på Steam og tjekke, hvad jeg har. Okay, jeg regner med at måske at lave noget Minecraft. Wow, det gør jeg også. Og prøv lige at rykke dig, Andreas. Dit vindue, det bugger mig op. Okay. Og noget, skal jeg lige ind på Steam. Og noget, vi har også tænkt os at lave noget Counter-Strike. Og jeg har i hvert fald tænkt mig at lave noget. Vi har lavet Counter-Strike. Jeg har også lavet de videoer. Nå. Men jeg har i hvert fald tænkt mig også at lave noget Killing Floor og noget Mirror's Edge. Og måske skal jeg også være med til Killing Floor. Jeg ved det ikke helt. Måske laver jeg også noget The Guild, hvis jeg synes det er nice. Jeg købte det egentlig bare fordi det var på tilbud. Måske egentlig også noget GTA, hvis jeg får min graphics til at virke, når jeg får min nye computer. Woo! Woohoo! Og for det selvfølgelig kommer vi til at optage og Team Fortress og Saints Row. Vi er så gode til at sige sådan noget. Og nu skal jeg lige ind på Steam for at tjekke mit, fordi at jeg ved sgu ikke helt, hvad jeg skal lave. Nej. Sådan grundlæggende, det er det, jeg kommer til at spille med ham. Og så, ja, jeg ved sgu ikke helt. Jeg har noget Day of Defeat, som jeg ikke rigtig ved, om jeg gider at lave noget på. Ja, det ved jeg ikke. Det får vi at se. Ja, det gør vi også. Og vi har forresten også Saints Row 2, men det ved jeg ikke, om vi gider at lave noget Let's Play på, når vi allerede spiller. Nej. Nej! Saints Row 2. Nej, hvad? 3! Hvad? Okay, er der andet, vi skal snakke om? RK. Jeg er nice. Nå. Nej, vi er nice. Og hvis nogen skulle være i tvivl over vores YouTube-navn, som er Brothers from Another Mother.dk, som I øvrigt kan se lige under den her video, lige dernede et sted, så prøver jeg at pege ned, men det kan ikke se mig. Okay, og vi er ikke brødre. Er vi det? Nej. Jo, fra en anden mor. Nej, det er bare fordi, ja, vi er meget sammen. Og vi er en slags brødre. Og så, ja, så hvis vi er jo ikke rigtig brødre. Og så er det noget. Bare. Og din stemme bare gå op, da du skulle grine. Nå, men ja, det tror jeg det. I kan forresten også foreslå nogle spil, som vi skal spille, og de må bare gerne være billige. Meget gerne. Ja. Og please prøv at få Andreas til at købe Minecraft. Kæft. Ja, så vi kan spille noget co-op på Minecraft, men jeg har ingen penge. Jeg har ikke. Nej, nu starter vi ikke på det igen. Ja. Nå, hej. Ses. Jeg er stadig tændt. Nå, hej.